God dag, vi har om Dansk Vestindien herunder slavernes rettigheder. Vores problemformulering lyder: vi vil redegøre for slavernes menneskeret og de blankes ejendomsret på plantagerne under kolonisationen. Vi vil analysere betydningen af slavernes mangel på rettigheder ud fra kilden om at klage. Og til sidst vil vi vurdere, hvorfor slaverne ikke prøvede at overtage magten fra de blanke før oprøret i 1848, nu når slaverne var i så stort et antal. Menneskeret. Man begyndte i 1700-tallet i Europa at stille spørgsmål til opretholdelsen af slaveri, og den danske stat valgte at frigive slaverne i 1848. Rettigheder var knyttet til køn og status i perioden. Man havde ikke frihed til at bestemme over sit eget liv som slave. Mandlige blanke borgere kunne opnå fuldt borgerskab og måtte handle med varer. Frikulørte, som var frie farvet, fik først mulighed for at opnå borgerskab i 1834 og skulle have en speciel tilladelse til handel. Ejerne anså slaverne som deres ejendom. Slaverne blev sidestillet med dyr og redskaber. Hvis en slave opførte sig ulydigt eller prøvede at stikke af, ansås det som et brud på ejerens ejendomsret. Slaverne havde ingen ejendomsret, da de selv var en ejendom. Vi har valgt at kigge på kilden om at klage, som er en politirapport skrevet af en betjent. Det er en rapport over en flok negers klage over en forvalter, og der beskrives deres forhold på plantagen. Der står desuden skrevet konsekvensen af deres klage. 2 fik pisk, og forvalteren fik besked på at forbedre forholdene. I forhold til en beskrivelse af slavernes rettigheder beskriver kilden, at de ikke havde nogen juridiske rettigheder. Forvalteren bliver ikke dømt efter lov, han får bare at vide, at han skal behandle dem bedre. Der er dog en beskrivelse af reglerne for slavernes straf, i det de får pisk i straf for at klage. Teksten er en andenhåndsberetning, da politibetjenten skriver rapporten baseret på slavernes udtalelser og ikke har været til stede på plantagen selv. Det er en primær kilde, fordi rapporten ikke er skrevet ud fra andre rapporter. Kilden kan bruges som beretning i forhold til politiets behandling og formidling af en klage fra slaverne. Den beretter også om forholdene på plantagen i denne sag, ikke generelt, men i denne sag. Den kan bruges som levn, i det sagen er blevet skrevet ned i en rapport og ikke bare lavet være ved en ligegyldig slaveklage. Det kan have noget at gøre med, at magterne var bange for oprør, så der blev taget lidt mere hånd om deres klager. At forvalteren fik en reprimande er i hvert fald et sjældent syn. Illustrationen her er fra optøjerne på St. Croix i 1848. Ved dette billede skal man bide mærke i, at den hvide mand til hest er hævet over slaverne, både bogstaveligt talt og symbolisk. For det første har han retten til at eje en hest, men det ses også, at han har retten til at slå på slaverne. Det klargøres også på billedet, at slaverne absolut ikke har nogen rettigheder. Det er et atypisk billede, da man normalt ikke vil vise forvalterne slå på slaverne, og derved sætte dem i så dårligt lys. Illustrationen er tegnet af et øjenvidne under optøjerne ved frigørelsen i 48. Trods de var i overtal, kunne det tænkes, at slaverne manglede ressourcer. De hvide havde f.eks. våben, hvorimod slaverne nok højst havde pinde. En mulighed kunne også være, at selvom slaverne var i overtal, var størstedelen af dem kvinder, børn, ældre eller fuldstændig nedslidte. Og hvis oprøret mislykkedes, ville konsekvensen være enorm. Grunden til, at slaverne begik oprør i 1848 var, at de havde hørt om revolutionen i Frankrig, og det tændte et håb i slaverne. I takt med, at Danmark var i krig med Tyskland i 1848 om Slesvig-Holsten, så de nu Danmark som et svækket land og kunne derfor udnytte muligheden. Derudover var der en reform i slavesystemet i 1847, hvilket betød, at den kommende generation af slaver ville blive født frie. Vi kan sige, at slaverne tydeligvis ikke havde nogen rettigheder, og forvalterne gjorde meget brug af deres ejendomsret. De udnyttede deres magt, hvilket førte til oprøret i 48, som ledte til slavernes frigørelse. Er der nogen spørgsmål?